Okay. Hej. Vil du sige det? Nej, det må du gøre. Okay, vi vil lave en, hvad hedder det nu? En optagelse om regnbuefarver i ting, vi har herhjemme. Ja. Vi starter med, jeg er ikke så god til regnbuefarver. Jeg ved ikke, hvad farver hedder, men jeg ved ikke, hvad for en rækkefølge man bruger. Okay, vi starter med gul. Ja. Den henter jeg så. Ja. Sorry. Der har vi denne her gule bluse fra Showkids. Okay. Og så har vi orange. Har vi en orange tandbørste. Ikke metal lige. Så har vi rød. Der har vi en Optimist. Okay, næste farve er pink. Skråstreg lyserød. Ja, skråstreg lyserød. Okay, vi har den her. Altså lige her midlertidigt hedder den her Bibi. Men altså, vi ved ikke, om det er en pige eller dreng. Og vi, altså, Så hvis I godt skal skrive kommentarer, så må I også godt skrive, hvad den skal hedde, og om det er en pige eller dreng. ja, vi vil rigtig gerne have, at I skriver ned i kommentaren. Vi læser alle kommentarer. Hvad er den næste farve? Okay, og den første, der skriver kommentarer, laver vi en video om. Lige med det samme. Ja. Og vi vil faktisk godt lave flere videoer, hvis det er. Så I skriver bare, hvis vi skal lave flere videoer. Okay, Og hvad det skal være. Ja. Ja, hvad er det næste? Det næste, det må være, vi har haft pink, ikke? Ja. Så tror jeg, vi skal tage grøn. Grøn, så finder Det vil jeg. Altså, jeg er ikke god til regnbuefarver. Bare så I ved det. Jeg er ikke god til regnbuefarver. Men bare skriv ned i kommentaren. Vi elsker kommentarer til vores videoer. Du får bare taget dem fra starten, der er flere farver. Det gider jeg ikke. Ja. Der har vi en grøn neglelak med glitter ovenpå. Ja. Og så tror jeg, vi tager mørkegrøn. Seriøst? Der var både lysegrøn og mørkegrøn. Nå, okay. Så tager vi lyseblå. Men er det ikke bare blå? Nej, fordi der er både mørke og... Ja. Fordi en regnbue, der plejer at være lyse og mørke. Grøn. Okay, men hvis I ved noget om regnbuer, jeg virkelig gerne ved det. Skriv det dernede. Jeg ved godt, vi siger meget, I skal skrive, men altså, det er bare, vi er så spændte. Tog sin tid. Der har vi en lyseblå. Du ved godt, der er en, vi skal have en til blå, ikke? Nej, det skal vi ikke. Jo, det plejer der at være. Det gør vi bare ikke. Okay, det er bare en lyseblå blyant, hvis I ikke så det, fordi hun tog den. Den næste farve er lilla. Jeg finder lilla. Og det gik hurtigt. Der har vi en glimrende lilla Elis. De kan også bare gøre sådan her. Den er lilla, den der. Det er mine bukser. De er lilla i. Hvis I kan se det, ikke? Ja. Måske er den her optagelse lidt lang, men det håber jeg ikke gør noget. Det håber jeg heller ikke. Det er kun Okay, 4 minutter. hvad er næste farve? Næste farve er brun. Brun. Jeg ved faktisk ikke, bruger man sort i regnbue? Nej, så er det godt være grim regnbue. Det må jeg godt nok sige. Og efter den farve, så vil vi godt... Jeg bruger faktisk heller ikke brun i regnbue. Nå, okay. Au! Så det var alt for i dag, og vi vil godt... Eller ikke for i og dag. der var måske nogle af farverne, som man ikke bruger, men... Ja, det er fordi, vi er dårlige til regnbuer. Meget. Ja, vi er ikke dårlige til regnbuer. Nå, skal vi til at sige farvel? Ja. Farvel. Hej!